Freedom in the world. Freedom. Jeg kan ikke tekst. Det er lige meget. Stina er en superstar. Så går vi til næste show. Skål! Ingen skål med mig. Nå, skål! Skål, skål! Hvad vil I der med skål? Nej. Hvad? Ej, det lyser. Jeg er online. Jeg er online, siger jeg jo. Hvad skal vi skåle for? Jeg er ikke alakus nu. Ej, hvor jeg glemsom. Ej, au. Puha. Okay. Der skal så meget på Facebook. Nej, jeg er ikke Facebook. Ingen online pictures Facebook. Okay. Vi sagde one. Du ligner ham fra Backstreet Boys. Dit hår, det sidder sådan lidt. Ej, Nick Carter. Nick Carter. Hvor er Nick Carter? Er du sød og sætte dit hår ordentligt? Det er klart, det der. Ej, nej. Ej, jeg er extensions. Hun ligner en bøsse. Jeg har extensions. Christina er bøsse. Okay. Hvad? Det er fisk. København. Nej, Esbjerg, det er det hedder. Okay. Er I klar til at skåle? Ja. 1. Nej. 3. 2. 1. Go! Var der overhovedet noget i? Du smøjter på telefonen! Jeg skal ikke tage brygten nu, vel? Jeg ved, det kan lige have. Øjeblik. Skal du have et spark på ryggen? Ja, tak. Prøv at se her. Jeg kan ikke komme til. Jeg spildte jo på mig for. Skal vi lige finde det? Hvor er det henne? Prøv at se der. Hvor på toiletpapir. Om bag dig, du... Nej, vi har gang i en rulle. Jeg skal ikke lide med en sovs. Nej. Så er det lige filmet, at jeg brækkede mig, og så... Nej. Det er sjældent, jeg sluger. Mega nice. Må jeg se det? Jeg skal se pictures. Pictures. Har du taget det? Ja. Ja, jeg troede, det var mig selv. Det ligner hun er ved det der Blair Witch Project. Blair Witch. White Witch Project. To back to the reclaimers. Hvad sagde du? To back to the reclaimers. Tilbage til reklamerne. Du kunne så meget være med en komedie. Hej. Du skal bare så meget se det i morgen her. Det er fordi, jeg er handicappet. Det er fordi, jeg er handicappet. Under momento. Pot på wall. Pot på wall. Nej, det Hey, skal vi gøre det til en zombie? Hvad? Skal vi gøre det til en zombie? Nej, tak. De dør. Ej, jo, de dør. Det kan jeg ikke huske. Så virkelig. Skal jeg bajer, mand? Skal have ikke en bajer, Hallo, Sanne, sætter du ikke snart noget musik på? Music, please. Number 1. Cut!